Goddag og velkommen til denne her video. Det er eftermiddag nu, lørdag eftermiddag, og vi skal lige ud i haven her, inden det bliver regnvejr. Så skal vi lige ud og hygge lidt på den store, kæmpe trampolin. Pas på, Malle, hvis du ødelægger nettet. Nu skal jeg komme og optage jer herovre igennem nettet. Det er nok bedre, så stikker jeg lige hånden ind. Er det dejligt, Michelle fik gjort den rent. I har da også savnet den. I har da også savnet den. Er dejligt. Hvad har I ellers lavet i dag, Malle? Ja. Vil du fortælle, hvad jeg laver i dag? Spille Minecraft. Kan I hoppe, inden det bliver regnvejr? Ja. Vi ved jo ikke, hvor længe det her er. Det er ikke så godt vejr i dag. Okay, den er lige lille ikke lige. Nå, fik I trådt på en bi? Jeg har ikke trådt. Nå, nu skal jeg lege kongens efterfølger. Må jeg starte? Ja, kom. Malle, så skal du gå efter Sofia. Og så omvendt bagefter. Hallo, giv mig lige en chance at stå bag dig. Hun skal lige stå bag dig, Sofia. Og så bytter jeg jo bagefter. Er det hårdt? Ja. Hvad? Så er det Malles tur til at være kongens efterfølger. Okay. Så er det dig, Malse. Stå bag mig. Og hvad finder hun så på? Du skal gøre det samme, uanset hvor svært det er. Pas på, Malle, ikke du får udlagt hegnet. Åh, nej. Puh, hvor det stinker. Stinker den? Ej, hvor er det sjov, Sofia. Hvad stinker den af? Sippe? Tis? Ej, ikke tis. Ej, da. Åh, oh, hvis man ikke har træet på Malle. Du skal lige være klar, Malse. Hvad er det der fælde, Sofia? Op og stå, Malse. I skal gøre det samme. Nej. Jo. Hvad er det der? Kom nu, Malle. Det er kongens efterfølger. Men hvad er det, jeg gider? Det skal du op og røre dig lidt, Malle. Nå. Kom så. Kom så, Malse. Nej. Malle, kom. Au. Nu er det en gang. Så du gjorde det rødt med fingre. Og så skrabbede du mig. Hvordan er det at ligge og kigge op i himlen? Kunne I ikke tænke, at det snede nu, og der kom kæmpe store snefnug ned? Jo. Altså, så er det snebold. Da jeg var barn, når det snede, ikke? Og så åbnede jeg munden, og så lå jeg og greb snefnugene med munden. Det er rigtigt. Der kommer ikke nogen. Nej, Sofia, det sneer heller ikke. Det regner højst. Små regner lidt. Malle, kom nu. Jeg keder mig. Kom så, Malle. Nu skal I røre jer. Kom så. Gang i den, Malle. Oh. Inden det bliver regnvejr. Sofia, jeg gider ikke, at vi gør det samme. Så find på noget andet. Lille Johnny! Lille Johnny! Åh, nej, ikke Johnny. Nej, jeg gider ikke, at vi bliver lidt. Nu lægger vi os over og slår ned. Nu lægger vi os og slår ned.
Åh, oh, na-na-na. Det var værd, Sofie. Åh, du skal kende. Åh, na-na-na. Åh, oh, na-na-na. Okay, min tur. Åh, oh, na-na-na. Hej. Det lyder rigtig hårdt, hva'? Er det hårdt? Det stinker. Sofia. Jeg hører ikke noget særligt. Hør, der stinker. Ikke noget særligt. Hovedet, der stinker. Nu skal du følge efter mig. Ja, det har jeg helt sådan gjort. Nej, jeg følger efter dig. Nej, stop. Det er ikke engang kvær. Jamen, det gjorde jeg. Nu er ikke så lang tid som dig hele tiden. Så er det med Alice tur til at gå forrest. Det regner. Ej, nu regner det mælse. Det er jo værre værd nu. Skal jeg nå at gynge lidt, piger, inden det regner helt vildt? Ja. Så må jeg hellere komme ned nu og prøve noget andet. Min mor så lynder lige op her. Hallo, du kan ikke bare gå. Selvom det ikke er koldt. Åh, Sofia. Åh, oh, du hænger fast i stien. Ej, lad mig hjælpe dig med numsen. Ej, sådan. Ej, Sofia. Har du fjerst numsen til at have den? Nej, det, hun hang bare fast i stien, men det er lidt maler. Jeg ved ikke, tror du ikke, vi skal gøre det ind under den? Malle, Annelle, jeg tror, vi skal have den ind under det plastik her. Jamen, så giv mig den, ligesom. Så kan I bedre gå ned, tror jeg. Sådan. Du er bedre, Malle. Prøv at se hundene. Nu leger de den vilde jagthude. Godt, når børn og hunden lige kan få lidt frisk luft her. Det er klart, når I... Åh, Mal, hent lige hætten, fordi vi skal altså ind bagefter. Du skal lige kravle ind og hente hætten, skat. Den kan ikke ligge herude på våget. Kom så, Mal. Det bliver du nødt til. Mal, hvad laver du? Sofia, hvad kan du bedst lide at have ude i haven? Gyngen eller trampolinen? Gyngen. Er det rigtigt? Ja. Den er bare hyggelig. Ja. Og så kom vi herop, Hilla. Så kom vi her. Hilla, så kom vi op. Det er meget rart at stå med sådan et stort træ her, så tager det lidt af regnen. Julekonen.
Malle, kom nu og gyng med sammen med Sofia. Skal jeg ikke rykke? Hvorfor er det her bord? Skal I bruge det til noget? Hvad har Milla fundet, fik jeg fortalt jer? Hun kom med et påskeæg i munden forleden, Malle. To gange. Et påskeæg, vi ikke havde fundet herude. To gange. Ja, det er rigtigt. Og jeg fik den. Det var meget fint. Du kunne finde et påskeæg, vi havde glemt i haven. Det er dig, der har lært hende at blive sporhund. Det er vi også. Nej, det er mig, der har været sammen med hundene. Nej. Du har altså utroligt flot langt hår, Malle. Ved du godt det? Jamen, det er mig. Også dig, skat. Ja, det ved jeg. Du lader dem, du lader dem snuse til æggene, og så begyndte de selv at lede efter påskeæg. Det er videoer. Ja, det er rigtigt. Jeg har været sammen med hunden i hele tiden. Ej, det er ikke sådan. Sidst der gik mig Holly ud og lede efter det sidste æg fra med Milla, hvor du var inde. Åh, vil du være der, så vi er hver aften? Vil du have far skal til aftensmad? Men prøv at høre, hvad vi kan aftale. Vi kan aftale, at I kommer over til Holly i morgen. Og her. Skal vi til Holly herhen? Okay. Vil du heller hjem til dem? Jeg er lige glad, om Holly kommer her, eller I kommer hjem til Holly. Men jeg føler, at vi har lidt mere plads her. Kunne det ikke være hyggeligt at få Holly her hjem på trampolin? Nå, så kunne I tage hjem til Holly i morgen, og så kunne Holly komme hjem til os næste gang. Så I skiftes hver anden gang. Altså den ene gang hos Holly, den ene gang hos jer, den ene gang hos Holly, den anden gang hos jer. Okay, men hvad skal vi I morgen kunne I tage hjem til Holly. De har jo lige været her. De har jo lige været her. Så kan jeg skrive til Nadja. Fordi nu skal vi have aftensmad, og vi skal have... For... Så i overmorgen skal det her... Nej. Nu skal du ind og have pizza lige om lidt for pizzeriet. Du må selv vælge noget for pizzeriet. Det er så lang tid, siden vi har bestilt. Ja, men i aften hygger vi, der skal vi... Prøv lige at høre, Malle. Vi ser en god film og bestiller ting hos pizzeriet i dag. Pizzeriet? Ja, det har vi ikke gjort i lang tid. Hva? Men jeg fik nogle af påskeæggene fra Mille. Og prøv at høre her, så vi går ind og ser en film om lidt, Sofia, og så spiser vi noget pizza eller burger eller spaghetti. Eller... Hvad er det nu er? Ja, og så i morgen skal I over til Holly og lege. Og så... Ser vi, om dagen efter Holly skal komme her, eller I lige skal have en dag alene, og så kommer Holly her. Hey, mor, vil du hvad jeg skal have? Nej. Forget. Skal du have spaghetti og kødsovs? Nej. Pizza? Nej. Pomfritter? Nej. Ej, så kan jeg ikke gætte det. Burger. Kan du godt lide burger? Ja. Nå. Selvfølgelig kan jeg det. Bare, altså, og der skal være ost i. Okay. Jeg elsker ost. Sidste gang gad jeg ikke ost. Måske fordi det var på McDonald's. Der hvor jeg ikke kunne lide. Hvad med dig, Malle? Hvad skal du have for pizza, mand? Jeg havde helt glemt det. Jeg troede, når min far skulle tælle, hvor meget vi har faktisk aftalt, vi skal bestille. Så hvad kunne du tænke dig, Malse? Og jeg vil gerne salat i min og marmelade. Hold da op. Ikke sandt. Nej. Nej. Nå, nu tror jeg lige at gå ind og snakke med far om det, vi skal bestille, og så finder vi en god film, vi kan se, for nu har I også fået lidt luft. Kan I sige tak, fordi I ser med? Hej, hej, tak. Hej, hej. Jeg vil stadigvæk være herude.